Jamen, det er en utrolig vigtig dag. Jeg var faktisk med til at skrive de første udkast omkring flagdag. Og det gav mig anledning til at tænke en hel masse over hele vores veteranstatus, vores udsendelser og ikke mindst de mennesker, som var inddraget i alle vores udsendelser og deres pårørende. Så jeg har sådan fulgt flagdagen og påskyndet den hver eneste år, fordi den er simpelthen så utrolig vigtig for at vise vores påskyndelse af indsats og vise vores påskyndelse af de folk, som vender hjem, enten som veteraner, styrket, men også dem, som måske vender hjem med nogle forskellige ar på sjælen. Og så skal vi altså ikke glemme de pårørende, fordi jeg ved også på egen krop, hvor vigtigt det er at tænke på de pårørende, når folk er udsendt i missioner. Flagdagen for mig betyder nok det samme, som den gør for rigtig, rigtig mange borgere i rigsfællesskabet. Altså, det er en anerkendelse fra det officielle samfund til alle de borgere i Grønland, Danmark og Færøerne, der har været udsendt og på den måde på deres krop har oplevet de udfordringer, det giver at være udsendt. Deres pårørende har oplevet de udfordringer. Det er for mig ligesom en officiel anerkendelse af, at de her mennesker virkelig har ydet for samfundet. Jeg synes, det har været rigtig spændende at deltage her til flagdagen i Nuuk. Det er min første flagdag, og jeg synes, at det er et vigtigt arrangement, og jeg synes, det har været et rigtig godt arrangement. Det er folk, der er i tjeneste, kan man sige, og det er også veteraner, der kommer, og det synes jeg er rigtig vigtigt, at vi husker på alle sådan en dag som i dag. Og også det, at man har veteranernes familier med, synes jeg er rigtig, rigtig godt. Man kan se på børnene, de er glade, og de har fået deres fine medaljer og alting. Jeg synes, det er så fint, at man kan inddrage familierne også på den måde og hylde deres familier. Flagdagen er vigtig for mig, fordi det er en del af den synlige anerkendelse af Danmarks udsendte. Og i høj grad af veteraner, der udgør størstedelen. Jeg synes, det er vigtigt, at vi fastholder den anerkendelse og det ansvar, der ligger over for veteranerne. Og samtidig ligger der en anden fastholdelse i det, og det er fastholdelse af fokus på veteransagen. Fordi veteranerne er kommet for at blive. Jeg synes også, det er en dejlig dag. Jeg synes, det er en festlig dag, hvor man også har mulighed måske for at møde gamle kolleger for sine udsendelser og være fælles. Og være fælles om dagen. Det er også en vigtig dag, fordi den minder os om dem, der ikke kom hjem. Og det er også for mig en vigtig ting at fastholde. De må aldrig blive glemt. Flagdagen, den er for mig vigtig på grund af det der, hvor vi hedder vores udsendte. Både dem, der er udsendt, og dem, der har været udsendt, og dem, der desværre ikke kom tilbage. Så det betyder en stor dag for mig. For mig betyder det at samholde, og hvad det hedder, det mulighed for at være sammen, og vise hinanden respekten. Og så selvfølgelig er jeg dem, som betaler den højeste pris. Så jeg siger, at I kan komme hjem igen. Så. Den betyder rigtig meget. Den betyder, at soldater, der har været udsendt, bliver anerkendt for det, de har gjort. De har jo tjent deres land. Og det betyder, at folk, der ikke er soldater, eller folk derhjemme, der ikke ved, hvad det betyder, at de har en forståelse for det, eller de bliver orienteret om det, så de kan forstå, hvad det betyder. Og så betyder det, at vi ikke bliver glemt, fordi at nogle gange så glemmer man soldater, altså veteraner, og så bliver det bare smidt til side, og det er bare sådan en slags hallo, vi er her. Så det er en anerkendelse selvfølgelig,
og vi er stolte over at have sådan en dag. Så jeg kan ikke rigtig gå dybere ind i det. Jeg ved ikke, om du har... Nej, men altså for mig der betyder det jo bare, at der er mange soldater. Altså, vi søger jo ikke, at der kommer folk og giver os tak i hånden og bla bla bla, men det er mange soldater, der gerne vil have. Det er noget anerkendelse for den pris, vi har betalt. Mange af os, vi er kommet hjem med PTSD og har det svært. Der er nogen, der har betalt den allerhøjeste pris. Og så plus alle dem, der har sat deres liv på spil under en udsendelse. Folk, der har mistet livet. De ikke bliver bare glemt. Ikke også? Det er meget vigtigt. Det er muligheden for at ære dem. Ja. Og især dem, der har betalt den højeste pris. Ja. Det er det, der betyder alt mest for mig. At de ikke bliver glemt. Og at de... Både dem og deres familie får noget anerkendelse for den pris, de har betalt. Ja.